Velkommen til julestuen her, Mysli-gyngen, juleshow, jul hos Mysli-grydens julesovs, jul og knas med jul, jule. Jeg er blevet forkælet. Da jeg blev 30, der var 30 år, 30 gaver. Og nu er det 24 dage med jul og 24 gaver. Så jeg har fået en pakke gave hver dag. Jeg har fået en skarp juleklænder. Jeg har fået en bajer adventsgave, men det er faktisk i morgen, jeg bruger den første bajer. Tjus starter lidt. Så har jeg også fået ostekalender. En ost. En med ost. Ja. Og så tænker du, jamen, hvad har du gjort for at fortjene alt det smovs, du har fået, alle de lækkerier? Det er fordi, at jeg er på baby duty. Ja, fordi jeg har baby, så får man ting også. Jeg har også købt noget til Camilla. Det er sådan lidt en frækker og ting i hvert fald. Jeg ved ikke, det er sådan en kalender. Det kan da også være, der er ost inden den. Det ved jeg ikke. Så er den her skrab en gang. Jeg kan ikke finde min mønt. Jeg fandt aldrig mønten fra sidste julekalender. Nu prøver vi. Hold nu kæft, far. En jord. Det er en god start. Det kan jeg mærke. Det bliver jeg glad for. Fy! Så er der gave, så er der pakkegave. Ej, så er der et, fordi jeg er nummer et i ens verden. Nej. Nej. En kalender, en skrabekalender, tak skat. Jeg ved ikke, hun er hjemme. Så skal jeg vinde 2 millioner i år. Det er fint, skrabe igen. Ikke helt en hjort, men et juletræ. Hjort, juletræ. Okay, men fanden gjorde han det? Juletryl. Hjort, træ. Fedt. Så skal der åbnes ostekalender også. Det bliver spændende. Vi tager nummer 1 hernede. Der ligger kraftedme en ost dernede. Det er spændende. Cheese. Ja, nej. Shhh. Molly sov. Far skal til at lave julekalender. Shhh. Sleep. Wimmers why. Er det godt? Det er en lille Wensleydale with cranberries. Det betyder ost. det er ost. Det må vi da prøve. Mar! Taiwan! Taiwan, kom herind! Jeg har fået au pair. Taiwan, kom nu herind! Kom ind, Taiwan. Du skal lige smage ost. Du smager lige først. Hvad er det for en? Det er sådan en lækker ost. Du vil lige smage først. Tag lige en ordentlig lille ost, Taiwan. En god. Tak. Har du selv smagt? Nej, Taiwan. Det er derfor, jeg har dig. Nej, mund! Luk døren. Så prøver vi. Den er... Det er ost. Fybrunka. Nu er det. Følg med i morgen, så er der mere. Så er der mere ost. Og i morgen er der også en bajer mere. Åh, hvad fanden er det? Stadig lige en enkelt 60 t-shirts tilbage. Ja, køb en t-shirt. 99, så er der en krone pant. Sparer du lige juleorden her til pakkelejen, eller til din kat. Eller din mor, der har en kat. Køb en kat til din mor. Det kan du gøre. Så, hej.